Serien det første to års løb på Klampenborg. Det er under opsejling. Flaget er hejst, og vi er klar til start. Så er der åbnet for toåringerne, og starten giver en god start af nummer 6, Woodshee, der drøner direkte til front under Nikolaj Stott. Nummer 1, Happy Feet, åbnede sådan lidt tvivlsomt på vej frem udvendig. Nummer 4, Missou. Missou, vældig godt gående, kommer godt op, gør også nummer 3, Allergy. Der følger ved inderkanten nummer 5, King Ferdinand, på vej nu også faktisk udvendigt op om Bad Investment. Men det er nummer 3, Allerkay foran, det er udvendigt 4, Missou, der bagved nummer 5, King Ferdinand, inden langs kanten nummer 6, Woodshee, og så er de på vej her rundt og ind på lige bane. King Ferdinand går op til nummer 4, Missou. Missou prøver at gå op til Allerkay, og de er de tre heste, der i øjeblikket er toneangivende, og selvfølgelig i hvert sit spor. Indvendig nummer 3, Allerkay, midt i banen nummer 4, Missou. Udvendig nummer 5, King Ferdinand, der nu har fået klart greb. Nummer 5, King Ferdinand, har taget over fra Missou nu her ind mod målstregen. 5, King Ferdinand, rider han hjem på Oliver Wilson, og det gør han til en meget klar debutsejr. Den vinder ganske let, nummer 5, King Ferdinand. Godt indtryk leveret, den vinder foran 4, Missou. Kamp kan der blive om tredjeplads, hvor to Bad Investment gik op til Allerkay, men det afgør målfotoet, hvem der er tredje.